bukket, altså man skal heller ikke bukke de der kanter og sådan noget. Det er dem, der samler frimærker, går meget op i, at, der ikke, at de der hakker der, må ikke blive bukket og sådan noget. Så var de så fra Rumænien. Noget af det i hvert fald. Rumænien her. Fra en, det er sådan en, man læser bagage på en banegård, på sådan noget, en bagagevogn. Fra Rumænien, det er der meget sjov frimærk. Monk, kokos. Ej, der er nogle frimærker med bare bryster på og sådan noget. Det er jo til YouTube, skal også lige tænke på det. Der er nogle frimærker med... med topløse damer og sådan noget. Men der er så, ja, der er jo nok mange millioner forskellige frimærker. Der er sådan et havde, har jeg så to af dem, og så kunne man sammen dele dem op i Rumænien. Så det var bare lige for at kigge, hvad der var her, så meget der tyder på, at der er meget Rumænien her. Romana i landet her. Det er så det der leje, de bruger, vel, det er sådan en gammel bus på Rumænien, det er så meget pænt stand, den er ikke hakket eller bukket og sådan noget. Så der er så åbenbart mange frimærker her fra Rumænien. Det er så rumænske frimærker, som er usorteret. Det er der også Rumænien her, og der er jo mange af dem jo, så det er mere for at må kigge, gøre dem igen. Prop dem op i her, så det er jo så... frimærker fra Rumænien. Men de er så nogle, de er så grovsorteret. Der er mange, der er mange hundrede her. Så det er nu meget, de er meget pæne, fordi der er tusindvis af forskellige motiver. Alt muligt. Og så der er sådan en gammel Deutsche Demokratiske Republik. Det er jo så det man kalder DDR. Har vi simpelthen sådan en gammel, nu der ikke gammel fragtskib, der hedder Fragtmotorshift Rostock type XD 10130 TDV DDR gamle skib her, så måske endda eksisterer nu, men det er nok blevet ophugget. Så der er en mulighed gamle biler og sådan. Gamle skibe og gamle tog og alt muligt på den tid, jo, busser og alt muligt. En slæde her. Så det er det, man kan sidde og glo på, det er jo så over hele verden. Man bruger frimærker stadig i dag, jo, men mange frimærker, de er blevet sådan nogle klistermærker. Altså moderne frimærker, de er ikke papir, det er sådan nogle klistermærker vist-agtigt. Jeg ved ikke, om jeg har nogle frimærker eller andet, der havde et eller andet sted engang. Så jeg sender ikke rigtig breve mere til nogen. Jeg kunne skrive brev til min gamle mor, bare for sjov skyld. Jeg kunne bare skrive et brev der. Jeg kunne nok nærmest blive overrasket for et brev. Hun tror, det er et eller andet meget vigtigt, jeg vil forklare hende. Så man kunne sende et brev til min gamle mor og skrive god weekend. Det gjorde man i gamle dage, før 2000 og sådan noget. Så sendte man et brev til en anden, eller et kort og sådan. Det er så kongen af Thailand eller sådan noget. Så der er så mange, der er så alt muligt. Det er ikke kun Rumænien, så der er alt muligt andet også. Thailand og alt muligt. Men meget Rumænien i her. Så, men der kan man jo så starte med, og man starter med at dele dem op i landet jo. Og så kan man dele dem op. Så der er så Malaysia. En anden form for vandmand eller sådan noget. Så der er jo simpelthen millioner
millioner forskellige frimærker. Lad os få dem op i cigaræsken igen her. Så det er ikke lige nu, jeg skal lyse. Lad os få dem op igen. Så det gør man sådan lidt. Jeg tror, det er nemmere, at jeg lige stiller kameraet, så lige forsigtigt op af. Så jeg skal ikke bare tage en håndfuld, jo. Og det her ærmer, det river også frimærker. Der kan tage ærmer på. Jeg må lige trække ærmerne op, for de river frimærker ned på gulvet. Nej, der er alle mulige frimærker. Så lad os prøve at få dem op stille og roligt, som de lå uden at mase dem sådan ned. Men det er jo så, hvad jeg har givet for det, det ved jeg ikke, det har jeg jo ikke gemt jo. Det er jo så noget, jeg har købt på det der QLX online auktion. Men der er også masser af sådan frimærker på blå vis og sådan noget. Så jeg ved ikke, om jeg skulle købe nogle mere for sjov skyld, sådan nogle samling. Så det er bare sådan for sjov skyld, men det kunne man selvfølgelig godt. Men så skal jeg også have sådan nogle små kuverter, sådan nogle frimærkekuverter, som man kan putte dem op i. Man skal til at sortere dem og sådan noget. Og så skal man have flere af de der plastikholder, hvor man kan putte dem op i. Så de skal ikke ligge nede i sådan nogle æsker og sådan noget. Men man kunne have de der plastikholder, hvor man putter dem op, og så dubletter kunne man have nede. Jeg ved så ikke, hvad der er mest værd, om det er dem, der er uden stempel på, eller med stempel. Nogle gange er det med stempel, men flere penge værd end uden stempel og sådan noget. Jeg ved det ikke. Så er jeg ikke så forstand på frimærken. Lad os lige gemme den væk. Skulle indtale lige have en elastikker. Det har der været her en gammel mug. Skal lige ud og hente to elastikker. Fordi der er så lidt ærgerligt, den ryger på gulvet. Så kan man også købe sådan nogle gamle cigaræsker her med brugt til frimærker. Så lad os lige hente nogle elastikker. Så kan vi lige få noget at drikke igen. Så jeg lige vil bade på bæger, så jeg har en ekstern harddisk, så skal jeg hente. Så jeg kan også lige hoppe i noget tøj og hente det. Så må jeg uploade det her senere. Når jeg nu er ude for at cykle til Lidl og hente tre cola og så. Sælge nogle flasker. Jeg mangler leverpostej. Køb en leverpostej og og tre cola. Så nu klokken 7:12. Nu skulle jeg lige puste den. Ej, det synes jeg er noget meget sjovt, frimærk. Ikke fordi jeg synes ikke, jeg skal til at bruge penge på dem. Jeg har jo mange, jeg behøver ikke at købe noget, så fordi der er mange. Jo, jeg kunne godt købe for 100 kroner på blå vis en gang. Men hvorfor jeg skulle bruge flere penge på det nu? Ja, jeg kunne godt købe en gammel frimærksamling for 500 kroner. Så en masse blandede frimærker for sjov skyld. Det var de elastikker. Nå, de der frimærker er jo så over hele verden, og det er jo så alle mulige historiske motiver fra bygninger og gamle biler, flyvemaskiner, skibe og alle mulige kendte personer, konger og sådan noget. Og alle mulige begivenheder, sportsbegivenheder, alle mulige begivenheder. Altså bare få nogle flere frimærker ind, vi skal sikkert bruge dem. Det er lækkert. Der er alle mulige sportsbegivenheder, alle mulige udstillinger og sådan noget. Og jubilæer og alle mulige. Altså som minde om et eller andet. Kendte personer og sådan noget. Nej, lad os lige give dem to frimærker der. Nej, to plastik. Det er ærgerligt, at det ikke bare ryger på gulvet her.
det er så andet muligt blandet her. Ja, den lå så her. Lad os bare lægge det, som det lå der. Det ligger der. Så er der, det er jo, vi har frimærkeloop og sådan noget. Nu er det et meget fint der kamera her. Det er så den sten, jeg fik af et barn et andet sted. Du har boet der nogen tomt. Der er så en lille frimærkealbum her. Men at den her er så tom, og der er de der, man kan sætte op. Der er sådan nogle plastik, hvis nogen måske har sådan nogle til at sortere dem. De er så væk nu. De havde jeg da i hvert fald lige før. Jeg ved ikke, hvor jeg har lagt, fordi jeg havde lige siddet med min hånd, jo. Alle de der plastik. Det er da mærkeligt, hvor jeg har lagt dem. Altså, jeg har jo lige siddet med min hånd, jo. Der er også en masse. Se, der ligger også en frimærke på gulvet her. Så må lige spille kameraet her. Nå, jeg har jo lige siddet med dem, jo. Jeg må lige bruge den der propel, fordi man kan ikke bare sådan lige pille dem op. De er jo helt flade, jo. Så lad os lige få den med i min tobaksæske her. De to mærker her, det er ikke sikkert. Det er derfor, de kom, men nu rører det hernede. Nej, jeg har jo lige siddet, med det i hånden jo. Jeg har så lagt den forkert ind. Nej, jeg har jo lige siddet, der var sådan sort nogen, masse sort holder. Nå, dem har jeg så lagt hernede, de ligger der. Nej, det er sådan nogle, man bruger til at sortere. Det her, det er jo bare sådan nogle, det er der, hvor man putter de her ind i. Så. Så der er noget her, der kan sidde nogle frimærker på her. De der, hvis man skal begynde at sortere dem op i landet og sådan noget. Nej, det mener, man skal have sådan nogle små sådan nogle frimærkeposer her. Sådan nogle frimærkeposer, man begynder at, skal have en masse sådan nogle her. Så man begynder at dele dem op, man kan skrive på, hvor det er henne. Landet og sådan noget. Så det er ikke det, vi skal gøre nu. Lad os bare lægge dem ned. Jeg skal også have fat i sådan nogle her. Men det er nok nemmere at købe det hos en frimærkshandler. Så lad os bare få lagt ned igen her. Jeg tænker mig lige få sat den op på hylden nu. Sæt den her på plads op på hylden. Den der. Som er tom. Og så sæt den der har vi kigget her. Lå der en masse. En masse danske på den her oppe på hylden også. Så lå der i... lå så op, det er så øverst, det er sådan nogle gamle skuffer, jeg har gemt, som synes, det passer, de lå så der. Ja, der er sådan et forstørrelsesglas, og så er der sådan en sten, jeg fik. Så lad os lægge det ned igen, og så ligger der sådan en bog her. Som ikke behøver så at ligge der, men alt det der frimærk er jo så samlet, det lå der. Så ligger der et lille frimærkealbum her. Også lidt her, et eller andet der ligger der i. Der er noget i her, også der ligger et frimærk her. Så er der et frimærkealbum her. Uden frimærker i. Jo, lidt er der her. Polen. De er så klister i. Det tror jeg i hvert fald ikke, man skal putte dem i. Jeg tror ikke, man skal putte dem. Nej, du kan se, det er et barn, der har haft det her limet. Og man skal ikke lime frimærkerne ind, jo. Men det er sådan et barn, der har haft det. Sådan et frimærkealbum, der er et barn, der har haft det, så sidder og klister med sådan en limstift eller sådan noget. Frimærker fra hele verden her, fra Polen her.
Tjekoslovakiet. Men det kan man sikkert, de er så limet ind på en limstift eller sådan noget. Så dem kan man sikkert dampe af på en eller anden måde. Så det er en eller anden form for frimærkhæfter. I lander, så den kan vi lægge ned i igen her. Og nu er jeg tørst igen allerede. Jeg kan faktisk lægge den ned i, i bunden her måske. Lægge den under her. Lægge den omvendt. Ja, de låser bare her og her. Er det så... Det er vist min egen, det er mig, der har reddet den af, tror jeg. Det er noget, jeg har reddet af for et brev, tror jeg selv. Så pludselig jeg kan lægge der, så er der en pose med et par frimærker i her. Danske frimærker. Jeg skal fat i sådan nogle frimærkeposer. Så Bertel Thorvaldsens museum, og så er der et eller andet her. Plakatkunst, der står, men det er altså mikroskrift, man kan så godt læse, hvad der står der. Det er det, man kan med frimærker, man kan læse, der er sådan mikroskrift, men det er derfor, man skal have sådan en loop. Frimærke loop, jeg har også sådan en der nu. Så... Så men lad os bare lægge, hvor de nu lå hen. Så må vi kigge på det en anden dag og finde ud af, hvad skal jeg gøre med det her. Så. Og det her. Det er ikke et telefonnummer, det er sådan nogle numre på QLX. Det er sådan nogle lot-nummer, altså auktionsnummer. Det er sådan nogle numre der, men lad os bare lægge det ned, som det lå her. Og det lå sådan der nogenlunde, og så lå det sådan der ovenpå. Sådan noget lignende, der lå det sådan der. Så man så set, der... Det er jo så frimærker, de der kan så se, der, det er jo frimærker. Du skal så ned og lægge her, men det gør de så ikke nu. De lå, så de ligger så der lige nu. Og lad os hellere lægge dem under her. Lad os lægge dem under der, så de ikke blæser sådan væk. Så den der har så guys, så er der de her æsker her. Som sagt, jeg har ikke kigget på dem i 15 år, der ligger også et frimærk der. Så man kan ikke bare lige sådan samle dem op, man skal have sådan en loop eller sådan noget. Brug sådan en propel her. Den synes jeg, vi skal lægge ned i den æske her. Og så kan vi lige kigge, hvad der er her. Og så fortsætter det jo ned igennem her. Er der så tre andre æsker. Start med at... Der var et løst frimærk, så jeg starte med at putte det ned her. Det er et fra Tjekoslovakiet. Nej, det er sådan, de har ikke... De har bare købt noget, for jeg synes, det var meget sjovt, og jeg kan huske, at jeg var samlet på dem som barn. Jeg sådan forestille mig, når jeg var på førtidspension, jeg sad så meget hjemme, så kunne jeg så sidde og kigge på frimærk. Jeg havde også mønter og sådan noget. Jeg købte flere hundrede kilo mønter. De har den noget jeg solgt, som jeg solgte ikke min frimærke, for det så, fordi de vejer ikke så meget. Frimærker vejer ikke så meget, fylder ikke så meget. Nu har vi optaget en time. Så det gør jeg heller ikke noget. Nej, nu har jeg jo så... Jeg har også de frimærker. Det er jo ikke alle YouTuber, der lige har 50.000 frimærker. Så lad os se, hvad der er her. Så der er ikke andet for at åbne en af gangen. Der står heste, så de er så delt op i motiver, den så, de er jo ikke engang åbne jo.
så jeg ikke engang har åbnet nu. Så det står